Hej Jimmy. Jeg vil lige vise dig, hvordan du tilføjer sådan et lille sponsorbillede her til det slideshow, som kører på forsiden. Øhm, som du kan se hernede på det billede, som jeg har skrevet sponsorplads på, der skal det være en bestemt dimension, for at det passer. Og den dimension skal være 125 pixels gange 61 pixels. Og når du så har fået lavet dit billede klart til at uploade, så går du ind og logger ind i backenden, skriver admin og koden ind. Og så er der nede i indstillinger her, så kan du se, at der er noget, der hedder sponsor karusel. Og det er der, hvor du skal tilføje dine sponsorer. Og det eneste, du sådan set skal koncentrere dig om, det er, at du skal klikke herovre på tilføje et billede. Og så skal du trykke vælg filer. Og så skal du navigere hen til der, hvor at dit sponsorbillede ligger. Og jeg har lige lavet et lille et her under sponsorer. Der, hvordan man tilføjer sponsorer. Og så trykker du bare åbn. Når den har uploadet billedet, så er du klar til at give den en tekst her. Og der skriver du bare sponsorens navn. Sponsornavn. Og det samme i alternativ tekst. Og så skal du sådan set ikke gøre mere her. Så kan du vælge ingen herover til om billedet skal venstre eller højre stilles. Altså det er sådan set lige meget. Og så skal du bare sørge for at den står på fuld størrelse. Og så trykker du indsæt i indlægget. Så har den fundet stien til dit billede her, og så trykker du bare save changes. Så den lige skal gemme det en gang, og så er det tilføjet. Og så har du det i dit slideshow. Du kan selv bestemme, hvad for en rækkefølge sponsorerne skal være i, hvis du klikker op og ned på pilene her. Og så skulle det gerne vise det herude. Kan jeg se, hvor er det henne. Så lige opdatere en gang. Kommer det der. Og jeg har kommet til at lave mit billede lidt. Jeg kommer til at lave det 125 gange 51. Men sørg for at det er 61, så passer det i højden med alle de andre. Så det var sådan set det. Hvis der er nogle spørgsmål, så spørg du bare.